Som den gode gamle Krause FIFA, han plejer at sige det. I'm back. Jeg kan ikke huske, hvornår sidst der er gået mere end 2 dage nærmest fra jeg uploader, men jeg har ikke uploadet siden torsdag. Som jeg allerede har nævnt en del gang på podcasten, Big Up Relevant Podcast, husk lige at følge med, ikke? Så hen over sommeren, så vil der være tidspunkter, hvor jeg måske lige prioriterer andre ting. Og sådan, jeg har lige haft en weekend, er fyldt med en masse sjov. Og en af dagene har jeg faktisk optaget noget, som også kommer ud i løbet af ugen. Faktisk måske allerede i morgen. Det var noget, jeg valgte at optage, inden jeg skulle i byen, og hvis I læser lidt mellem linjerne, så vi i højst sandsynligt kunne regne ud, hvad det går ud på. Jeg tør ikke kigge det igennem lige nu, så jeg prøver at trække den ud. Men velkommen tilbage alle sammen til Food Champs Rorts, som allerede er oppe her på mandag, fordi jeg er en kæmpe maskine. Eller fordi VL er begyndt at slutte om søndag. Men jeg tænkte i dag, der bliver jeg lige tør. Det bliver VL Rorts dag, okay? Ikke så meget snakke. Og vi sluttede selvfølgelig rang 4 for endnu en gang, så en god maskine. Jeg jo er, det giver os jo 2 player picks, 91 plus, det giver os en 100 pakke, 125 pakke, og en, hvad det hedder, 91 plus, Team of Season pakke med 3 spillere, ja, som der jo legit står på skærmen. Jeg har også i mellemtiden faktisk fået en ny lydmixer til mikrofon, så den burde faktisk lyde lidt mere crisp, og så er der også en eller anden knap på den, jeg ved ikke hvorfor, men jeg kan vitterligt. Jeg kan censurere, hvis jeg banner live, mens jeg optager. Så det vil sige, at jeg kan for eksempel sige, at det er da godt nok irriterende, at, sådan, at det skal fungere sådan. Jeg kan også sige, at jeg kan godt lide Krause fød. Hvorfor? Vi har selvfølgelig mit hold, og mit hold ser super meget anderledes ud for det sidste VL. Ja, jeg har været doven, okay? Jeg skulle bare igennem kampene. Som sagt, jeg sluttede været 14-6 eller sådan noget, så det er jo egentlig stabilt nok. Jeg skulle bare igennem kampene, og det blev svedt et år ved. Jeg har ikke streamet. Det gør jeg faktisk måske i aften, når I ser den her video. Så I kan jo lige hoppe ind på twitch.tv/matt_ og tjekke den, og det vil jeg sætte pris på. Men nej, holdet skal jo faktisk have lavet om. Så hvis der er nogen af jer, der har nogle idéer, der er jo blandt kommet et hold 2 ud af Shapeshift, så det kan godt være, at vi lige skal kigge på det. Fordi jeg har faktisk slet ikke været inde og holde øje med FIFA over weekenden overhovedet. Så jeg aner ikke, hvilke nye der er kommet ud. Jeg kan se nogen derover, og de ser ret spice ud. Så jeg er glad. Okay. Vi springer ind til det. Au. Au. Okay, så må... Ja, nu må det også gerne komme frem. Så der har vi det jo. Vi har en... Cristiano Ronaldo. Siger vi? Hold da fast. Vi har en Marcelo Striker. Vi har en Ramos Striker. Okay. Spændende. Og der er Matros sender for. Vi har en Silas også. Vi har en Tierney. Hvorfor er hold 2 meget mere banging end hold 1, føler jeg? Er det bare mig? Der er sgu da ekstremt mange fede kort. Og så har vi en Pereira på venstre wingback. Hvorfor er han venstre wingback? Emre Can centerback. Det er til OG's derude. Vi har også en Arnautovic centerback. Okay. Okay, det er fedt hold 2. Det er sindssygt fedt. Okay, der er faktisk mange, jeg gerne vil have. Okay. Nå, men lad os springe ind til playerpicksene. Jeg mener jo stadig, ja, det er jo faktisk, er det ikke kun, jo, det er jo så kun Team of the Season, men vi har jo stadig chance for at få det i selve pakken, mener jeg, det er Shapeshifters. Ellers har vi i hvert fald chance for at få det i 100 kopakke, eller 125 kopakke, hvis det endte skulle være. Så lad os nu bare springe i gang. Jeg har ikke Theo med i dag. Som I kan se, jeg også mistet min anden dyne, så Theo er sikkert sprunget med den dyne. Jeg ved ikke, han sover på et hotel sikkert. Det må I lige overleve uden. Lad os komme ind til det. Lad os se, hvad vi kan få, om vi kan få opgraderet vores hold. Det kan jo være, at det kan afgøre, om vi jo faktisk kommer til at rykke rundt på holdet. Eller det giver os i hvert fald noget inspiration til et nyt hold. Og så kan I jo altid hjælpe efter videoen ned i kommentarfeltet med, hvordan holdet det selvfølgelig skal se ud. Det vil jeg se meget, meget pris på. Så kan det være, at vi kysser på eller okay, det skal blive en... Jeg burde egentlig få lavet den her, fordi det er jo... Altså, det er en ret kedelig lyd. Jeg burde få den lavet om til en eller anden. Hvis I igen har en eller anden idé, så må vi lige... lad os lige chitchat. Lad os bare ind til det første player pick. Lad os se, hvad vi kan få. Kan vi få noget lækker? Vi får... Terea... Ja, okay. Bruno Fernandes. Og Skriniar. Jeg tror bare, jeg tager Bruno Fernandes grundet rating. Umiddelbart, jeg kommer ikke til at bruge nogen af dem alligevel. Så Bruno Fernandes kan jeg lige så godt ryge ind i klubben. Og så kan vi altså bruge ham til noget SBC senere hen. Forhåbentlig. Lad os bringe ind til den næste plads, vi har jo kontor at gå op med. Så vi kan ikke engang sige 3 gange løbsgang, og det gør mig selvfølgelig rigtig, rigtig ked af det. Jeg har lyst til at græde. Og faktisk hen over weekenden, derfor jeg ikke oplevede det her, fordi jeg begyndte at græde. Fordi jeg fandt ud af, at jeg kun har 2 player picks. Det er rent omsnak, det her lige nu. Nummer 2 player pick. Kan vi få noget lækker? Vi får... Okay. Brozovic. Det var det mindste noget nyt. Det var noget anderledes. Det var ikke... han er 60 år, så han kan ikke bruge sin skid. Courtois har vi også. Ved du hvad? Vi tager en Courtois grundet rating. Lad os gøre det igen. Så vi kører all in rating i dag. Let's go. Det var virkelig nogle dårlige player picks. Er du sindssyg? Når det så er sagt, så har vi... hvorfor har jeg så meget? Jeg har stadig de her legespiller. Oh my god. Dem skal jeg synes lige have åbnet. Der er ikke engang shapeshifters med dem her. Hvad fanden? Hvad er pointen så med den her promo? Vi er i juli nærmest, og I er ikke gider engang give os ud med de her shapeshifters. Det er jo super fint. Nå,
Lad os starte ud med 100k pakken. Det kan jo være, der ligger en shapeshifter der. Jeg vil dog sige, de sidste mange uger føler jeg godt nok, vi har været uheldige, når det gælder 100k pakken, når det gælder 125k pakken. Så ja, yeah. Vær så. Nu. Jeg kan mærke det, Lad os springe ind i første 100k pakke. Kan vi få noget lækkert? Jeg vil sætte pris på det. Den tog meget lang tid om at load. Er det sådan FIFA 17 vibes med workout, eller hvad? Er det det? Ej, jeg troede lige. Jeg blev debatet fuldstændig. Jeg troede legit lige, at det var sådan FIFA 17 vibes. Den pause lige en. Okay, så ved du, det er en workout. Jeg troede lige, det var sådan. Nå, så ved jeg, det er en shapeshifter. Det er Navas så tydeligvis ikke. 88 rated workout dog. Jeg vil sige de sidste par uger. Og vi har forårs Modric, og vi har forårs Rotte. Jeg vil sige de sidste par uger med 100k pakker og så videre. Der har vi trods alt fået bare board eller sådan noget. Så jeg kan ikke rigtig klage, men jo. Jeg kommer til at klage. Jeg ringer til I efter det her. Og vi springer ind til. Vi kysser lige lidt på 100. Ah, okay, så også. Vi krammer, giver hånd til 125 pakker. Så satser vi på, at I har noget lækker til os. Kan I give os noget godt? EA, den hakker igen. Det er en walkout. Så er vi sikret. Okay. Hvordan kan jeg være i juni med en promo, der hedder Shapeshifters? Og jeg må ikke engang få en. Vi fik ikke engang nogen i sidste uge. Altså sådan, hvad er det her? Er det det bedste, jeg får i en 125k pakke? I en 125k pakke? Puh, kan jeg godt mærke, at humøret ikke er godt på en mandag? Det er også mandag, og det er koldt, og det træ. Det regner faktisk udenfor lige. Selvom det er halvvarmt, det er lidt mærkeligt. Jeg forstår det ikke rigtigt. Der er jo ikke så meget mere at sige. Vi skal ind til den her pakke, hvor der jo ligger Premier League. Der ligger League One, der ligger Serie A, der ligger Bundesliga, der ligger La Liga. Så mener jeg også, uden at være sikker, at der faktisk. Hvorfor er det spillet hakker så meget? Hvad der foregår? Jeg mener også, der ligger lige pt. En shapeshifter pakke, som jeg ikke har lavet. Den er sikkert udløbet. Hallo? Nej, jo, det var den. God damn. Ligger icon øjeblikket? Ligger der ikke noget omkring shapeshifter? Er jeg helt væk på det front? Det kan godt være, den allerede udløbet. Det beklager jeg selvfølgelig for. Året, der gik spillervalg, hvad er det her? Det er marts, april, maj. Så hvad skal det betyde helt præcis? Godt spørgsmål, men vi laver den jo lige. Vi kan jo bruge vores kælder Navas. Vi var så heldige at få. Jeg er også utrolig glad for at få ham. Ej, vi kaster det der. Bruno Fernandes, væk med ham. Jeg har ikke brug for ham. Han skal bare væk, okay? Væk med det. Ikke tænke så meget over det. Så har vi også lige den her, som er et player pick fra marts, april, maj måned. Jeg ved ikke, hvad der kan ligge i den her. Om der kan ligge SP, B2, SP, jeg ved ikke, hvad der står for. Der er en boomer. Der er simpelthen en boomer over weekenden, og ikke har fulgt med. Og det beklager jeg meget for. Jeg skal nok come back in the game, så vi ikke længere kan. Anyways, lad os springe ind til det. Lad os se, hvad vi kan få. Kan vi få noget godt? Player pick, come on. Hvad får vi? Wow. Nå, jamen, jeg havde jo ingen forventninger, kan man sige. Så jeg sidder her bare og venter sådan. Nå, kunne der dukke en team of the year? Okay, det kunne der ikke. Hvordan, det var marts, april, maj måned. Dumb fuck. Simpelthen en full captain. Fernandinho, han ser faktisk ret god ud. De andre, de er da også fine nok, men jeg tror ikke rigtig, jeg kommer til at bruge Fernandinho. Ved du hvad, lad os tage Fernandinho til klubben. Why not? 92 rated også. Klæder vi. Kan jeg lave flere af dem? Kan man bare lave en scene mange? Eller var det fordi, jeg bare havde klaret den? Man kan simpelthen bare fortsætte. Nå, okay. Nå, det kan da godt være, efter vores team of season pakke her, hvis jeg ikke lige er helt tilfreds, at vi så går ind og åbner flere af dem. Men nu ser vi. Vi skal ind til det team of the season pakke med tre spillere. Vi laver nose pack. Kom med den, EA. Nu er det nu. Jeg kan mærke det. Come on, hype i chatten. Og vi får simpelthen. Hvad får vi? Spanien. Højre midt. L. 20 kampe for det der. Ej, nu må EA lige. Ej, stop. Nej, jeg gider. Ej, sådan. What? Det er sådan 3 uger i streg, hvor jeg virkelig ikke får noget godt i det. Hvad er det, jeg ser på? Twine og Livaja. Altså, de mest irrelevant. Hvordan fanden kom jeg ind på det der? Jeg kan ikke gøre noget, men hvordan? Altså, hvad er det, der foregår i dag? Mit spil, det virker ikke længere. Jamen, vi genstarter det bare. Det er fint, I. Jeg har god tid i dag, kan jeg mærke. Tydeligvis jo. Vi er inde igen, og vi kom sammen til, at de stadig var ekstremt. Wow, ham er han ser vildt ud. Prøv lige at vende. Okay, 60. Selvfølgelig, der skal altid være noget, der ødelægger det jo. Jeg har gjort det igen, fordi at jeg er afhængig af Fernandinho. Altså, han var ekstremt god at spille med. Det er slet ikke det, men han skulle videre nu. Vi blev nødt til at ofre noget. Nu kaster alt efter det, og det her, det kommer jo faktisk til at afgøre i slutningen af videoen. Om IA og jeg, vi kommer til at være mere end bare gode venner, eller om vi kommer til, eller om jeg kommer til og friendzone EA for hårdt. Så lad os se, hvad EA de vil med mig marts, april, maj. Så er det overhovedet team of season, der er kommet. Det er det sikkert ikke engang. Nå, lad os se, hvad EA de har til mig at gøre med. De har simpelthen
Romero, to be fair. Jeg tror faktisk, det er ret banging. Nu bliver jeg nærmest lige nødt til at gå ind og tjekke. Altså, det er en SBC, så han er faktisk ret rare. Jeg tager ham, men han rører nok ind i en SBC igen. Jeg ved det faktisk ikke. Eller vent. Passer han ikke perfekt her, Romero? Wow, okay, så får vi lige så en opgradering. Ved du hvad? Det er fandme ikke dumt der. Det er virkelig dumt. Okay, så EA, de endte faktisk med at give mig noget, der kunne opgradere min hold her til sidst. Det klarer jeg ikke over. Det er jeg fandme glad for. Tak for det. Prøv at se. EA, vi kan noget sammen. Tak for det, EA. Prøv at se. Kæmpe opgradering, vi faktisk har fået, hvis man tænker over. Sanchez, han var lort for mig. Lort. Så det var da en god måde at starte det på. Tottenham. Anyways, EA, de endte sgu med alligevel at være lidt gavmild og trods alt få opgraderet mit hold. Så det sætter jeg jo pris på, men vi skal jo nok have lavet ændringer til den kommende VL. Og vi kommer nok til at gøre det på stream eller et eller andet. Så link ned i beskrivelsen til Del. Det jeg vil sige tak. Fordi at I gad sig med, husk nu at tjekke second kanalen ud, hvis I ikke allerede har gjort det. Og tjek de andre sociale medier, Instagram, Twitter, for den sags skyld også. Og så ses vi jo bare i næste video, som forhåbentlig allerede bliver i morgen. Peace!